Så skal vi have lavet en lykke på den flueline, vi lige har forberedt. Vi har forberedt den ved at fjerne et stykke af coatingen her midt på, så det bliver en elegant lykke. Og vi har skåret den skråt her i enden, sådan så vi også får en elegant overgang her til fluelinen. Vi skal have den ind i fluelinen ind i krympefleksen og krympefleksrøret her, som faktisk bliver brugt som støbeform til at holde på det, mens vi smelter coatingen indenunder. Den skal fjernes igen bagefter, det er vigtigt. Bedst er det at bruge en størrelse krympefleks, som passer til fluelinen, sådan så den netop kan gå ind i, men at den ikke ligger og roder for meget rundt derinde. Jeg bruger et stykke kobbertråd som tråder. Man kan bruge en fluebindingstråd, og man kan bruge et stykke nylonlin også, for at få den på ind i røret. Selvfølgelig lægge så lykken kommer til at være lige her, og ja, den ligger så rigtigt. Sådan der. Lad være at være alt for nære med krympefleksen. Det er rart at have et stykke at holde på i hver ende, som ikke brænder fingrene, men det må man selvfølgelig selv om. Jeg tænder for varmepistolen. Og det der så er vigtigt nu, det er at ikke at være for utålmodig. Stille og rolig varme. Dreje imens. Hvis det går for hurtigt, så risikerer man at brænde coatingen, og i værste fald kan man brænde kernen, og så går det ud over trækstyrken i linjen. Men lav en trækprøve til sidst, så vil man med det samme opdage. Man skal have lige netop nok til, at det er smeltet sammen, så man ikke kan se, at det er to forskellige stykker line, men at det faktisk ligner en homogen sammensmeltet masse inde i fleksrøret. Stille og roligt arbejder man så fra den ene til den anden side, fordi så slipper man for, at der kommer luftbobler inde i røret. Hvis der kommer det, så kan det blive svært at få det helt smeltet sammen hele vejen ned. Skulle det ske, så når man er færdig med det, og der er et stykke, der ikke er smeltet ordentligt sammen på grund af en luftboble, så kan man, når man har fjernet krympefleksen, give den et nyt stykke krympefleks og gentage proceduren. Så er vi ved at være nede ved enden. Og det er vigtigt, at den smelter rigtig fint sammen hernede, så den ikke går løs. Der kommer en lille luftboble ind der. Ja, det går nok. Slukker for varmepistolen. Skal lige have lov til lige at sætte sig. Næste skridt er så at lige klippe op i røret, så man kan trække krympefleksen af. Lige at hive her klippet. Så af med krympefleksen. Og tråderen kan vi lige fjerne. Og så har vi her super elegant og lækker lykke, hvor det simpelthen er smeltet sammen. Meget stærk og giver ingen modstand i øjnene. I hvert fald så lidt som muligt. Held og lykke med det.